Per fare video idea da scrivere in Steam, min Steam, fordi jeg har allerede Steam, der er stor, men den er en, den er sådan rigtig stor, men den er en stor bitte, så den er alt, den er sådan lidt for lille, så jeg vil lave en Steam til den. I kan lige se den. Det er fordi, fra den her. Jeg kan ikke rigtig se den, men den er sådan lidt lille, synes jeg. For sådan en stor bøtte, den har fået sig værd i. Men lige nu er der en bubler, så jeg kan ikke rigtig se, den er faktisk lille, men den er sådan... Den her farve, jeg kan ikke rigtig se den rigtige farve, men den er faktisk smuk, og den er ikke sådan helt tilpas med bøtten, og så har jeg sådan... Den er fin i den, jeg kan ikke rigtig se, men den er fin i den, så... Her er den. Okay, jeg kan lige prøve at få den fin ud af slimen. Den her dem ser ud. Så, ja. Yeah. Man kan ikke rigtig købe nogle steder. Fordi det er egentlig bare noget, jeg har købt over et eller andet. Eller jeg har fået det i et andet land, så man kan ikke rigtig købe det nogle steder. Fordi det var det sidste, jeg håber virkelig, godt ikke finde sådan en, fordi den er rigtig god at have og sådan noget. Når jeg ser stort til stort set, så er hjertet sådan her. Så bruger jeg sådan en babyskin. Den er så stor. Og så har jeg to glimmer. Jeg ved ikke helt, hvad for en farve. Hvad for en farve det skal være. Så har jeg grøn. Og jeg har orange, fordi de farver passer ligesom til det glimmer, jeg ligesom tager. Yes. Jeg har en ellersklub, der vil jeg ikke bruge, så jeg bruger den her. TS plus... Så... Ja, hvis I ikke lige kunne se noget, det er fordi... Ja, det er fordi, jeg kæmper mig lidt dukket, så jeg har ikke... Så jeg tager bare lige. Så ja, det er sådan den her fra tierne af, end det er for normalt. Hvad er det så? Jeg bruger rigtig meget af den, så... Rigtig langt til sådan en her, og ellers glue, der er snart ikke mere i. Den er sådan lidt tyk og så gennemsigtig. Så ikke det skal være sådan en stor portion. Det kan være sådan, det skal komme i. Nogle gange er jeg også nødt til at dele den her på to. Nogle gange er den for stor, og nogle gange er den for lille. Det er to ting. Det har jeg gjort mange gange, så... Se, så meget har jeg puttet i. Jeg har på skrin, men det er ikke særlig meget. Så nu skal vi have næstrand i. Nu tænker jeg, hvorfor ser man ikke farve glimmer endnu, men det gør jeg efter, når jeg putter bøsset bæretrand i, så. Så yes. Jeg er lidt farve, fordi... Ja, det er faktisk ikke. Jeg tror, det er fordi, jeg lige lavede farvesyn. Så, ja. Og det skal ikke være særlig meget. Jeg putter bare sådan... Det her putter nok nogle dobbelte lidt mindre i, men der er sådan altid lige sådan en drøbbel tilbage. Måske. Så drejer jeg det rundt, indtil der ikke er flere klumper. Det er ikke så lang tid. Det er bare sådan nogle par minutter. Sekunder. Sådan, nu er jeg færdig. Så skal jeg have papirskum i. Nu drysser jeg lige. Sådan. Sådan er den lige. Så er jeg lige lidt sådan en stor en til. Så er sådan lidt meget det her. Ja, nu er sådan, bjørskommagtig, nu vil jeg ikke sige, nu skal der rigtig, rigtig meget lige weekend. Nej, den bliver sådan her rigtig meget bjørskommet. Det kan jeg godt lide ved min stil, så.
Og det sidder sådan lidt meget beskidt. Ja. Det er sådan nu. Okay. Nu siger jeg nok, den bliver jo altid for stor. Det tror jeg faktisk ikke. Nu er det ligesom okker gokker. Fordi jeg ved ikke, hvad fanden er de her to hjemme her. Så jeg er den løb. Og vi gør ikke, om jeg lager alle palpys for først. Pæk mig den beskidt luft. Nej, tak, så det bliver 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så jeg får den grønne. Det var sådan lige så flere. Det er det godt, for jeg har vildt mange orange slim. Så jeg lavede det pink. Så det er næsten orange. Og jeg tænker ikke, der er så meget farve i. Jeg ved ikke, om I kan se det, men så meget farve kunne der i. Nu vil jeg ikke sige, at det er rigtig, rigtig meget. Men det er faktisk lidt. For at min slim. I vil lave mindre portion, end det jeg gør. Så jeg blev glip af. Jeg tror, jeg ved det. Okay, det var meget. Så sådan er det. Og så blander jeg det rundt. Og nu skal jeg jo aktivere den. Og så vil jeg bruge den her. Så er ingenting, så jeg prøver op det meste i, som jeg har. Her er jo ikke noget, så ja. Det lyder meget dumt, det her. Det er på det bedste til at aktivere den. Så lidt mere. Så skal jeg slå den. Ja. Nu vil jeg ikke lige finde den, fordi nu begynder jeg sådan rigtig. Sådan lille ting der. Sådan det så. Bare sådan. Okay, nu tænker jeg lige, om jeg begynder. Sådan lidt på fingrene. Det blev så lidt blå, i stedet for. Så. Ja. Nu skal jeg høre den, det er fordi jeg ikke. Det er lige fordi, det er sådan noget, jeg på det skal. Det er bare lige fordi. Det er fordi, jeg skal bruge den. Ej, det er sådan. Men okay, blød grøn. Det er bare lige for. Jeg har blødt den her farve. Jeg tænker ikke, jeg kan lige for at tænke, og så kan jeg tage grøn i stedet for. Så. Jeg prøver ligesom ikke at komme med lidt orange. Nu tænker jeg, at den der farve blev ud. Men det er fordi, jeg ikke kunne se det ordentligt på skærmen. Det er meget dejligt. Den er rigtig god. Men det er sådan, det plejer jeg nogle gange at lave, men der er ikke rigtig noget på. Kontaktlinsfisk. Den var faktisk sådan en lille, men den var sådan blodig-agtig. Lykkelig det. Og hvis I ikke kan til det, fordi jeg bruger noget helt andet, når det er, jeg bruger bæreskemi, det er sådan noget. Sådan der ligesom, jeg sætter puttet i, og jeg vil helst ikke sige det, fordi det er noget, men ja, fordi det er noget hemmelighed, fordi jeg synes ikke rigtigt, at I skal kunne være det, fordi sådan er jeg kan spare i samme slim, som jeg gør. Så jeg siger ikke rigtigt, hvad jeg bruger. Så jeg putter i, men jeg kan sige, at noget sådan, at ligesom, altså det er noget, man ligesom kan putte i sin slim og sådan noget. Så, ja. Og jeg blander ikke den her, fordi den blev faktisk vildt fin uden noget. Den har jeg ligesom en bytte til sådan en her. Så den kommer ned. Ja. Og den kan næsten lige være der, så den var lidt for stor.
Sådan. Så ja. Og det tog ikke så lang tid, fordi jeg... Nej, det tog slet ikke så lang tid. Så ja. Så vi ses i næste video. Hej hej. Husk at like og kommentere med alt det der.